Så er vi klar til endnu en gang Minecraft. Så velkommen til. Velkommen til Midkiss World. Og den her gang, så har vi fat i Fars Univers. Velkommen til. Jo tak. Jo tak. Så lige nu, der drejer det sig jo bare om, at du lige skal finde ud af, hvor jeg er henne. Så gæt en gang. Ja, gæt en gang. Og forinden af den gang, den er meget lang i hvert fald. Ja, forinden af den gang er der en dør. Og bag den dør, så er der masser af udfordringer. Det skal jeg lige hilse sig. Så jeg venter bare på, at du kommer ned. Jeg er kommet ind i det der dejlige lille rum, du har lavet med to senge. Med hvad for noget? Ja. Er du kommet ind i det der lille rum? Er du kommet helt derned nu? Ja. Så er du Nå, så er du løbet forbi mig. Hvad sagde den? Hvad er det for noget? var det, sagde du ikke, at jeg skulle løbe hele vejen ned langt i den lange gang? Jo. Jeg kan da godt løbe op igen. Nej, jeg kommer ned til dig. Jeg spurgte dig alt, hvad jeg kan. Sindssygt, det hedder mig også bare en lang gang, du har fået lavet mig. Ja. Ja. Sindssygt. Lige nu er jeg i minus 57. Nå, så er du lige i nærheden. Ja. Hvad for en seng havde du taget hernede? Den hvide eller den gule? Det er da ligegyldigt. Nej, det er ikke ligegyldigt, for hvis jeg tager din seng, så har du ikke noget spawn på den. Nej, men jeg kommer lige straks ned til dig, så må vi lige finde ud af, hvad vi har. Jeg bliver nødt til lige... Jeg står og leger med døren. Ja, jeg skal lige have noget mad, fordi jeg kunne ikke løbe mere. Nå, nej. Nu kan jeg løbe. Det er godt. Jeg leger med døren. Ja, jeg kommer, jeg kan lige se det. Fordi det er nemlig der, hvor jeg... Ja, nu kan jeg også se dit navn. Halløjsovs. Ja, det kan du ikke nu. Nej, nu kan jeg se dig. Okay. Ja, nej. Halløjsovs. Du ser sgu da godt ud, mand. Ja, det var da det, jeg gør. Jeg kan ikke engang huske, hvordan jeg selv ser ud. Men ja, det var også lige meget. Det kan jeg jo gøre. Nej, det kunne jeg ikke. Du har rødligt skæg og en... hvad er det? En læderhjelm? Ja. Jeg tror... Jeg tager den hvide. Sådan. Ja, det er jo. Så har jeg taget den hvide. Jeg har også, jeg har også et skjold. Jeg ved ikke, om du kan se. Ja, det kan jeg se. Og har du kigget skjold, i... Har du kigget i kufferten? Nej, jeg har ikke... Eller i kisterne hedder kufferten. Det? Kufferten. Nej, jeg har slet ikke kigget på noget som helst. Den flyvende kuffert. Ja. Jeg har fået samlet en hel del. Ja, det kan jeg da se. Kulblokke. Og ja, hvis du kigger over i den anden, så kan det godt være, at du bliver lidt overrasket. Ej, der er endnu mere gode ting. Ja. Og det er jo hvad, man skal begynde at tage nogle af tingene over. Ja, TNT'en i bunden. Ja, dem fik jeg lige lavet i går. De der TNT. Ja. Så jeg tænker, at når nu vi når hele dagen, jeg ved ikke, hvordan man tænder den. Det kan du gøre på flere måder, faktisk. Nå. Du kan sætte en fakkel ved siden af, eller du kan sætte... Er det der redstone, der kan du tage en aktiveringspind også? Ja, men det må vi ikke. Kan man lave sådan... Den rød pind. Ja, det må vi lige finde ud af. Jeg kan lige prøve at lave bare en rød pind, så du kan se, hvordan den ser ud. En rød pind? En rød redstone fakkel. Ah, dem har jeg da lige haft masser af, mand. Og de står inde på den anden side her. Ja, sådan en der, ja. Dem har jeg haft mange af. Ja, lige præcis. Dem sætter du bare ved siden af TNT'en. Eller oven på TNT'en, for den sags skyld, så springer de i luften. Vel ikke lige med det samme, så man dør samtidig? Nej, der går, 5 sekunder eller sådan lignende. Okay, så må man så komme væk. 5 eller 6 sekunder. Ja. Har du sørget for noget rustning og noget svær og alt muligt andet, fordi så skal vi videre? Jeg har fuld jern udrustning og 2 svær, 3 hakker og en økse og bue. Har du ikke... nu skal jeg lige noget se. Skjold, nej. Nej, men jeg tænkte på... Det kan jeg selvfølgelig lige høre. Har jeg ikke... hvad med et diamantsvær? Har du ikke det? Nej, det har jeg ikke. Jeg døde jo sidst, vi sad og spillede jo, det sagde. Ja, jeg har lige et tætter her. Lige 2 sekunder. Der er ikke så meget... Diamantsvær? Ja, et diamantsvær. Ja. Ingen. Der er ikke så meget power på mere, men... Den er der. Nej, det kan da bruges lidt. Ja. Er du klar? Så har jeg det mindste et diamantsvær og 2 jernsvær og lige... Og med kort øjeblik er jeg tænkte lige et skjold der. Noget mad. Her. Noget mad. Jeg har 13, brød.
13 brød? Okay, jeg har lige en fisk og lidt af hvert, så det er fint nok. Så. Ja, jeg var lige oppe og tage lidt i byen. Tog lige lidt af alle deres hvede, de havde deroppe. Nå, fedt. Men jeg tror nok, jeg er klar. Så klar, som jeg nu kan være. Ja, så skal vi bare... Har du også en lidt dunkel musik nu? Ja, det kan du tro, jeg har. Ja, det er dejligt. Sådan lidt af dystet. Ja, nu skal vi lige løbe lidt her. Og for enden af den her gang, der var der... Ja, nu kommer jeg foran dig. hvordan kan du løbe så hurtigt? Du... Fordi jeg hopper samtidig. Nå. Hvis du hopper samtidig med, at du løber, så løber du en halv gang hurtigere end jeg. Så er det her. Ja, sådan... Og så skal du lige passe på, når du kommer op, ikke? Kan nej. Ja. Hold da helt op. Det er jo en helt ny verden. Det er det. Fuldstændig. Hvis man går over til højre, derover, så kan man komme op til nogle jernbaner. Der er jernbaner derover. Og der har jeg været inde og undersøge... Det er den gamle mine. Ja, der har jeg været inde og undersøge noget. Der var ikke rigtig noget. Nej, man skal jo man må også passe på, for det. Man kan æde, man kan godt fare vildt, vil jeg sige. Ja. Tak, det tror jeg. Nå, det har du prøvet. Jeps. Nå, følg med en gang, og så skal du bare se, fordi det her... Obsidian. Nej, der er allerede en, der skyder på mig, kan jeg så mærke her. Hvor kommer vi han fra? Vi skal have Obsidian. Kom. Ja, men hvor er han her? Og han er der. Ham nakker jeg lige. Ja, og han står i... Ja, sådan. Med. Væk med ham. Hvor? Og så kommer der... Ja, så mistede min bue. Der er jeg altså for lagt af. Nå. Det er så typisk for mig. Ja, men jeg har lagt en masse lys herop, eller sat en masse fakler. Ja, det så jeg. Ja. Jeg synes, du sad og spillede. Og det er dem der er farlige. De store klodser der. Ja. Dem her. Det er dem, der sender lyd ud til varten. Ja, men så er det bare smadret lortet. Hvis vi kan. Det kan vi godt. Ding ding! Og det der er det gode her, det er, at der er jo masser af guld. Okay. Masser. Ej, vi skal også passe på, at vi ikke får knaldet noget i luften, kan jeg se. Der er masser af grus. Grus? Så falder lortet ned i hovedet. Ja, grusen der falder ned. Det er det, der står og pulveriserer lidt. Ja. Men hold da helt op, ja. Og masser af redstone. Helt anden verden. Det er totalt vildt, det her. Men det er også lidt skræmmende, ikke? Oh. Lidt ligesom sidst med varten, mand. Ja, lige præcis. Men, der, men det her er meget mere åbent. Ikke? Åh, nu kommer den. Ja. Kan du fornemme det? Nej, men jeg kan mærke det i mine bukser. Ja, du er sindssygt, ja. Hvad er det her? Det er... Det er. Og lige pusse er han her. Ja. Så er du tæt. Kom lyset igen. Det. Ja, bare ned mod det der lava der, så, ligesom, så har han mistet sensen for det. Ja. Men hvis du står helt stille, så, ligesom, så mærker han dig ikke og ser dig ikke. Nej. Den er jeg med på. Det er mærkeligt nok, eller vildt nok hedder det. Hvor er du henne? Der er du lige der. Ja, jeg sidder der. Men du, hvis du lægger mærke til, så har jeg faktisk været langt inde, ikke? Ja, du har. Jeg kan godt se. Jeg kan bare smadre den der. Så det er... Så får vi lige lidt mere guld her. Ja, jeg kan godt se, du har da sat redstone. Nu kommer der lige nogle monster her, eller de her... Zombier. Det er fint, da. Zombier. Brøndby. Ja, Brøndby. Nå, det var ikke det. Nej. Altså, det ligner lidt hinanden, vil jeg sige. Ja, Zombie, Brøndby, det er... Ja, det er sådan, det er. Navnemæssigt er det meget engelsk, ikke? Jo. Og jeg tænker, at det er jo en så fed en verden, lige at få undersøgt her, ikke? Det er det. Virkelig. Så kommer der lige lidt mere. Husk nu at få ødelagt de der lydgiver. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Nej.
synes ikke rigtigt, at der står noget, når man smadrer. Nej, men ja, lidt... Så. Jeg ved ikke, om din skærm også gik i sort. Jo, det gjorde den. Og lidt igen. Er du... der er en deroppe. Nej. Han er lige i nærheden. Hvor er du henne? Jeg gør det igen. Jeg prøver at løbe tilbage mod... lavaen der. Der. Jeg synes bare, det er... Ja. Jeg er stadig hernede, hvis du kommer... Jeg er også hernede. Jeg så bare, der var nogle af de der signalhaløjse her. Ui, der kommer lige en... zombie. Jeg fik lidt chok. Lyset udenfor det tændte hovedet. Fedt, mand. En zombie, og så skal jeg lige slå væk, det. Væk. Så. Gik lyset igen. Gjorde det? Ja. Det er ikke gået her. Er det rigtigt? Ja. Så. Hvor er du gemt dig hen? Jeg står stadigvæk oppe i starten, men jeg måtte jo løbe tilbage igen. Ej, så må du komme herned igen, du. Ej, jeg prøver jo. Jeg er helt nede bagved. Der må være et eller andet. Ja, du prøver jo også bare. Ej, der er sådan en, et skelet, mand. Og en zombie. Ej. Jeg kommer. Hvor blev han af? Han er der. Så jeg bare lidt over nogen. Var den? Nej, det er... Hvad der? Og en mere. Det sker der for mig, mand. Jeg har kun halv hjert tilbage, mand. Ah, nu kommer han. Han kommer lige her. Lige her. Han er lige her ved mig. Er han ved dig? Ja, han er lige over ved mig. Jeg så ham direkte komme og vokse op af jorden. Kommer han bare fra jorden af? Ja, jeg kan også se ham, ja. Åh, ja. Han er der. Ja, han kom direkte nedfra. Nu får vi sgu da rigtig øje på. Ui, prøv at høre, mand. Det er da helt vildt, det der. Ja. Ej, sluk lyset. Jeg kan høre ham komme. Sluk lyset. Jeg kan se ham. Kom ned til mig. Jamen, jeg prøver også. Jeg kan godt se ham. Men der, prøv at stop. Så er det ikke os, der afgiver sin ægler. Så er det bare en zombie, når vi gør det. Prøv lige at høre en gang, mand. Så løber han. Ja, han er helt vildt. Sindssygt. Bare stå på normal sten, så er det fint nok. Så er det ikke også at afgive signaler. Jeg har stadig kun et halvt hjerte tilbage, mand. Har du? Ja. Så jeg skal lige... jeg tror, jeg lige holder mig lidt i baggrunden, fordi jeg bliver nødt til lige at få lidt mere energi her. Ja, fuld liv. Ja. Eller hvad hedder det med? Ej, jeg slår ham. Skal du ikke vokse op i jorden, mand? Fedt, mand. Ej, se for mig, det er totalt nøgen, det er. Ja, det er jo det, der gør det spændende, jo. Ja. Men lige heroppe på den her side her, der er sådan lidt anderledes ting. Han er stadig, han er derovre. Er han det? Jeg kan se ham. Lige derovre. Ja. Så kommer han så ned igen. Ja. Når hvis du står her og kigger, kan du se den der med de der mærkelige takker på, de her fremme? Nå, ja. Og noget, det er den, der afgiver lyd. Prøv at se her. Ja. Oj. Kom han op igen. Løb. Kommer han op igen. Men det er den, vi skal have fjernet, så han ikke kommer op. Fordi så kan han ikke høre, hvor vi er. Nej, så må vi jo lige finde dem, jo. Det var dem, jeg lige pludselig fandt. Det var derfor, jeg kunne komme videre. Lyset blev ved med at gå ud, jo. Men nu er vi bare lige nødt til at vente på, at han falder søvn igen. Eller hvad man skal kalde det. Hvor er han henne? Har du fundet ham? Ja. Han er der. Oj, ja. Er du død? Så. Nej. Men
løb vagt. Jeg går. Løb. Jeg er stadig ikke fuldt liv endnu, men det er jo lige meget. Han står derop. Han står lige op. Kan du se? Nej, jeg skal. Ja. Og vi kan ikke engang gå op og nakke ham. Og se, vi skulle have haft... Vi skulle have haft, hvad hedder det, TNT med. Det er sikkert. Så har vi lige kunnet springe ham i luften. Men vi kan rent faktisk lave hjælpe Iron Man, eller hvad man kalder ham for. Altså, han hedder Iron Man i spillet også. Okay. Han der også var en rundt i byerne. Sådan en kan man lave selv, som der så rent nu faktisk kommer han. Spiller. Ja, der går så. Ja. Så spørger han ikke brøler ind i hovedet på dig. Ja. Der var det bare. Det var okay. Ja. Det var meget mørkt. Meget mørkt. Jeg kan ikke se ham mere for at være med. Nej. Han er væk. Ej, for helvede. Er han nu også det? Er han nu også væk? Ja. Nej, det er han. Nej, det er ikke. Vi kan høre ham. Ja, jeg kan også høre ham herfra. Prøv lige at komme med mig så. Bare her. Hvor er du henne? Ja, her. Ja. Kan du se? Herovre. Gamle mine deroppe. Ja, der er en gammel mine. Pas nu på, at du ikke hopper ned i... Ja, lavvand. Ja. Pas på. Kan du høre? Ja. Han er lige over på den anden side. Han er i gang med. Han er lige foran dig. Hallo. Ja. Det er... Der er godt nok mørkt her. Stadigvæk. Nej, nu bliver der lyst. Nu hopper jeg ud i vandet. Jeg gider tryk. Jamen, han er gået i gang med... Hvad hedder det? Den der slimblok, der var. Nå, den gad han ikke at se på. Åh ja. Bum, var det. Er den, han står og slås mod? Ja, det kan jeg godt se, ja. Jeg tror bare, vi skal stå stille, indtil han er færdig, tror jeg. Jeg tager ikke at bevæge mig herfra. Ja. Ej, sigt, men han hører bare hver lille skridt. Det er vildt. De har ikke en chance, de der steamklatter der. Nej, det har de lavet med. Det har vi andre heller ikke. Nej, ikke hvis han først kommer tæt på. Hvor bliver han af? Han er stadigvæk over. Jeg står og kigger på. Samme sted. Fordi jeg er lige... Jeg kan godt se. Ja, jeg ser ham nu. Nej. Nu skal jeg væk. Ups. Skal du væk? Nu begynder de der slimblokker. Ja, fuck. Slimblokkerne, de begynder at komme over med mig. Det er... Ja, kom du bare herover. Hvordan fanden er den der? Vi kan ikke ønske, at man går. Gå den ned og gemme dig, mand. Han står og råber i os. Gør han det? Ja, så du ikke det? Høj, nu kommer han. Nej. Prøv lige at høre. For helvede. Jeg kan godt høre det. lige om lidt, så andre. Nej. Ja, jeg kan godt se. Ned. Ja, ned. Et eller andet sted. Bare væk. Høj, der er også mørkt hernede. Vi lukker døren. Ej, okay. Jeg skal lige ind. Nå, du kom ikke med. Nej, jeg kunne ikke lige komme med. Fedt, mand. Ej, for helvede. Vi skal lige ned og have noget frisk energi. Jeg ved, at man kan komme. Jeg ved, at man kan komme ind. Det er sindssygt, det er. Ja, det er fedt. Ja. På en eller anden forfærdelig måde. Jamen, det er jo det, det er. Sådan. Og han nok graver sig ned igen. Ja, men lige nu, der holder jeg en eller anden kotelet i hånden. Det tror jeg sgu ikke rigtigt, jeg kan få slået nogle stykker med. Nej, det tror jeg ikke. Det tror jeg simpelthen ikke. Så må vi jo se. Herover der er i hvert fald noget lyd, halløjser. Ja, men jeg... Kan jeg se.
men jeg tænker, at vi skal have lukket ham herover af et eller andet, eller inde på midten, når han kommer. Så hvis man skal se, om vi ikke kan få aktiveret nogle af de der, så er nogle flere heroppe et eller andet sted. Der, hvor han kom op før, tænker jeg. Ja. Kommer han ikke op herinde på midten? Altså, jo, et eller andet sted der før i hvert fald. Men hvis jeg stiller en TNT der. Ja, så må vi bare se, om vi ikke kan få lukket ham derovre. Ja, og så skal vi selvfølgelig have stillet en, en fart. Jamen, det er bare lige snart du kan se, at han begynder at vokse op et eller andet sted i nærheden af den her. Så er det vel bare at sætte den til. Ja, det tænker jeg. Så må vi jo gøre det. Vi kan bare se, om vi kan få lukket ham fra. Og bare håber, at han ikke render rundt og smadrer den der. Ja, ej, så springer han selv i luften. Oh, der er noget lydværk heroppe. Jo. Det var ikke lydværk. Det skal være de der spidser, der går. Ikke den der, men den anden blok. Ja. Kan vi se her. Må der være noget et eller andet sted? Det er sjovt, nu løber vi kun efter for at få ham frem. Ja, jamen, det er jo det. Altså, vi bliver nødt til at få ham frem. Åh, shit. Jeg fik lige chok igen. Det er bare også bare lige det her med, fordi jeg får sat nogle... ja, nogle lys og fakler. Ja, og... så vi ligesom kan få bare lidt. Og der har vi så en... zombie. En monster. To stykker. Siger de bare, mand. Det er helt vildt. Nå, jeg prøver lige at løbe tilbage igen, fordi jeg så, der var en af de der lydting herovre. Ja. Jeg ved ikke, om jeg kan få den aktiveret, afhængig af, hvor den er gravet ned. Jamen, det var så lige det. Nu må vi lige... Du vil vi gerne have ham fra. Ja. Ja, ja, men nu kommer vi jo så bare ikke på ham for. Nu kommer han bare ikke. Nej. Jeg skal nok ikke have smadret alle de der. Nej, men de der små der også samler noget bevægelse der, de tænder jo også, når vi kommer ind. De må jo også sende noget til ham. Ja, det er dem, der tiltrækker der, hvor han skal gå hen, fordi han kan ikke se noget. Han er stærk blind. Ja, fuldstændig. Han er fuldstændig blind. Så de andre der, dem jeg viste dig, hvor der kommer lyd op af, det er dem, der aktiverer der, hvor han skal komme op, hvor fjenden er, eller hvad man skal kalde det for, det er, hvor vi er. Så skulle vi nok ikke have smadret dem, jo. Nej, men der står en tilbage, men jeg kan bare ikke få den aktiveret. Lige nede ved lavaen der, til venstre, når du løber tilbage. Mm. Længere frem. Så eller længere tilbage der, hvor vi kom fra her. Ja. Lige bagved dig. Der står en hernede ved lavaen. Den stream, du kan se. Nå, ja. Men jeg tænker bare, hvis vi gør et eller andet herover. Ja, lad os bare løbe frem og så se, hvad vi kan finde. Ja, hvis vi også kommer længere ind, hvis der er mulighed for det. Altså, jo mere vi kan få undersøgt, jo bedre, ikke? Jo, selvfølgelig. Tænker jeg bare. Det er der har faklerne. Jeg har ikke nogen. Ja. Så jeg løber bare lige efter dig, sådan, så vi kan... Så har vi i hvert fald lidt der. Lidt. Og? Der var noget. Det er lige noget lidt af så. Nå. Oj. Hallo? Der kan vi komme ind. Der er noget her. Jeg faldt ned her. Faldt du ned? Ja, jeg faldt lige ned. Prøv lige at komme med mig. Jeg faldt lige her noget her. Kom. Oj. Er der længere noget der også? Ja. Ej, med lys. Der er lava. Der er lys hernede. Og det er lava. Hallo. Diamanter. Er der diamanter? Det ved jeg ikke, men... Det er et tydeligt sted for diamanter. Der er mere lys herinde. Mere? Hold op. Ej, der er også det der... Hold da op. Gyslige halløjser. Åh ja. Det var bare varten, han kan komme. Ja. Hold nu op. Det er... ret spændende.
Og bare håber, han ikke hopper op af lagbanen. Det er jo sindssygt, hvor jeg så skider i bukserne. Oj, der er også noget mere der. Lave. Oj, jeg har fundet sådan en... Er det ikke en lydkasse? Og det er det kanskje, ikke? Jo. Han er herovre, han er herovre. Han er herovre. Oj, ja. Hallo. Ja, op igen. Åh, vi kan ikke se noget. For søren da. Satan. Nej, tænd lyset. Ja, tænd lyset. Kom så. Det var en forkert vej. Hvad sker der? Ja, hvor fanden kom jeg op? Hvor kom jeg op? Hvor skal vi op? Her. Han er lige dernede. Her. Kan du høre? Ja. Nede. Det var da her. Var det ikke her? Hvor kom vi op henne? Hey. Han kommer. Derovre. Hold. Jeg ved ikke. Shit. Jeg ved ikke, om den er rigtig vej, men jeg kan ikke se noget. Der er helt grønt. Ej, så fik vi ham. Ej, daddy. Den forkerte vej. Ej, der er lukket. Har du ikke nogen sten? Vent lige lidt. Vi lukker os selv lidt. Han, jeg selv lukker os selv. Det lyder, som om han er blevet lidt sur. Ja. Hvor er nu på vej her? Oj. Kom han. Ej, men der blev bare mørkt. Så er han lige nede. Og helt mørkt. Helt mørkt. Ja. Kom nu herover. Ja. På den anden vej. Bag mig. Ligesom vi kan holde den der. Nej, det er jo ikke sjovt. Nej, det er sgu da ikke sjovt, men det er jo det fedt. Oj. Er der mørkt? Nej, men jeg tænker bare, han er... Nej, jeg skulle da ikke komme den vej fra. Den anden vej. Der er lukket deroppe på den anden. Ja. Ej, hvorfor gik vi herned? Jeg nu kan ved, vi komme op igen. Det var fordi, du sagde, vi skulle gå derned. Jeg sagde jo ikke, at vi skulle fare vild. Ej, vi skal op og røge de der sten der igen. Det kommer han kanskje. Ja, men altså, vi... Vi kan se ham. Så det er en helt forkert vej, vi har taget. Ja. Lige om lidt, så fik jeg... Nej, vent lidt. Var det ikke her, vi gik op, eller kom op? Jamen, er der åbent? Det var det ikke. Det er deroppe fra, vi lige kom. Ja, men jeg tænkte på, at vi... Pas på med, hvad du rører. Ja, jeg rører heller ikke noget. Og lave hernede. Lave der. Hvor var det, jeg stod og slog? Det var hernede, jeg stod og slog. Vi kom ned, der kunne være. Sikre... Lige her. Ja, han her. Den her vej. Var det her? Nej, var det ikke det? Nej. Har du noget lys? Jo, det var der dernede, var det ikke? Var det? Var det ikke? Fordi jeg stod og slog et eller andet sted her. Og så den var her, der var lave der. Eller deroppe. Nå, der var den der ikke igen. Er du der? Ja, mig. Ja, kom med mig. Har du fundet? Det tror jeg. Hvor fanden kom du der? Eller hvad? Der. Jo, men jeg kom bare... Det er en anden vej, jeg kom fra. Ja, det kan du godt se. Ja, nu kommer vi der en helt anden vej. Nej. Ja, fordi vi har været ned et meget lille sted. Ja.
Det her, det er da ikke den vej, vi kom fra. Nej. Nu skal vi bare lade spørge med, hvor vi træder hen. Det er over ved lægevægen. Kan jeg vide? Jo. Stop it. Og der er masser af lava her, kan jeg se. Ja, men det er ikke et sted, vi har været. Nej. Jeg kan gøre nogle store fodtrin. Meget store fodtrin. Kan du det? Ja. Jeg ved ikke, om det er helt andet. Åh, er du sindssyg, mand. Prøv lige at komme herover og kigge. Er det ikke dernede, hvor vi har været? Det tror jeg. Den anden ende? Det tror jeg. Fuck. Så er vi jo fuldstændig farvet ved. Ja. Så må vi jo bare... Ej, for er du da rødden, mand? Ja. Det, kan, det du kan man også finde. Kan du høre ham? Jamen, det er det, jeg mener. Jeg kan høre lidt de fodtrin. Jeg kan i hvert fald godt høre ham. ja, tak.